og vi kommer fra Grenå, og vi vil gerne starte med at synge Rubé. Er klar? Fokus. Er klar? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Og nu vil vi gerne synge Don't Look for Love.
som vores sidste nummer, så vil vi gerne synge The Chain. Undskyld, vi har lige et fælles nummer med resten af Nordjyllandsklubberne, fordi vi er jo tre, og vi vil gerne synge Riptide alle sammen sammen. Og det bliver vores sidste nummer den her gang. Nu forstår jeg ikke, hvorfor man aldrig får en, hvis jeg
Tak skal I have. Vi gentager det
En gang mere. Det her, det var anden gang. Det blev faktisk kun bedre per gang. Så I skal komme igen kl. 21.30 på det her, det er skroen, ikke? Jo, teater 2. Så skal I komme på teater 2. 21.30. Ses. Tak for nu.